i den her video vil jeg gerne snakke lidt om det optiske gitter. Og hvad er nu et optisk gitter? Jamen, det er bare sådan en lille dims her. Hov. Kan I se det? Nå, her selvfølgelig. Det er et optisk gitter. Det er sådan en lille plastikplade, hvor der indeni er lavet sådan nogle udskåringer. Det kan man selvfølgelig ikke sige, for de er rigtig, rigtig små. Og så, når man så lyser igennem det her optiske gitter, så sker der noget meget særligt, nemlig at der optræder en interferensmønster. Ja. Man kan også vende den sådan her. Ja. Så der kan man se, at der er nogle pletter, som opstår der, hvor der er konstruktiv interferens, og så er der nogle steder, hvor der ikke er lys, og det er selvfølgelig der, hvor der er destruktiv interferens. Ja? Okay, så nu har jeg vist, hvordan det ser ud. Nu skal vi lige have gitterformlen, eller gitterligningen frem. Jeg skriver lige det. Optiske gitter. Godt. Nu tegner jeg lige igen, hvordan det ser ud. Jeg har min laser her. Og den der laser, den har en bestemt bølgelængde. Den er monokromatisk, så det vil sige, at den kun udsender lys med en bestemt bølgelængde. Tit står der på, hvad bølgelængden er. For eksempel her, så står der på, at bølgelængden er 532 nanometer. 532 nanometer. Så har jeg mit gitter her, og nu zoomer jeg kraftigt ind, fordi jeg vil, at mit gitter består af mange af de her åbninger, som er på en plade. Ja? Så nu zoomer jeg ind, så at jeg kan se der, hvor der er bare nogle enkelte åbninger. Den her afstand, den kalder jeg for D. Det er gitterkonstanten. Så gitterkonstanten, det er, hvor stor afstanden er mellem to af de her spalter på gitteret. Når man så har sådan et gitter, jamen så står der altid på, hvor mange linjer der er per millimeter. Så her står der 300 linjer per millimeter. Ja? Så hvis jeg har, det er lige med 300 linjer per millimeter. 300 linjer per millimeter. Hvad er det så? Jamen det er 1 millimeter divideret med de 300 linjer. Den regnestykke, den giver mig, hvor mange hvor stor afstanden er mellem to af de her linjer. Så hvis jeg regner ud 1 mm divideret med 300 linjer, så får jeg i millimeter, hvor stor afstanden er mellem to af de her spalter. Hvis jeg regner det her ud til nanometer, så får jeg 3333 nanometer. Ja? Okay, så det er min gitterkonstant. Okay, hvad har jeg så mere? Nu ved jeg, at når jeg så kigger på mit skærm, som i det her tilfælde var mine tavler, så får jeg en lysplet herude. Og det er lidt mærkeligt, fordi hvordan kan man få en lysplet herude, hvis den ikke kan komme igennem her? Ja? Det er fordi, det har noget med bølger at gøre. Tegne lige her. Dut. Og dut. Nu forklarer jeg først alle vores symboler, som vi har brug for. Det skal være en ret linje her. Det er lidt svært at tegne ret her. Okay. Det her, det kalder vi 0. orden. Så pletten i midten kalder vi for 0. orden. Så har vi et her,
og 2 her, og så 3, og så 4, og så videre, ikke? Okay, så nu har jeg hele mit eksperiment. Det jeg mangler, det er, at jeg har også en vinkel her, som jeg kalder theta 1. Jeg har også en vinkel her, som jeg kalder theta 2, og så theta 3, og så videre, ikke? Så den vinkel, afbøjningsvinkel, jeg kigger på, theta 1, det er fra 0. orden til 1. orden. Hvis jeg vælger at kigge på theta 2, så vælger jeg at kigge fra 0. orden til 2. orden. Ja? Nu har jeg en gitterligning, som forbinder alle de her størrelser. Gitterligningen siger, at n gange lambda er lige med d gange sinus til theta n. Ja, okay. Hvor kommer den her formel nu fra? Ja, det vil jeg gerne finde ud af. Så det jeg gør, det er, at jeg zoomer endnu mere ind på hele min konstruktion her. Ja. Jeg zoomer ind og kigger på, hvad der egentlig sker i sådan en åbning. Hvis der kommer nogle bølger herinde, der kommer bølge, de kommer sådan nogle stribe her, de kommer som sådan nogle stribe, de kommer her til, ja. Når de så når åbningen, så får jeg sådan nogle cirkler, ikke? Fordi lyset kan kun komme igennem her, så bliver det sådan nogle cirkler her, ja. Det der sker, det er, at jeg har sådan flere bølger, der bliver udsendt, ikke? Bølgen bliver ved, altså lyset bliver ved med at skinne, så jeg får flere og flere bølger, der bliver udsendt. Det der skal ske et interferens, det er, at vi har en bølge her, som allerede er lidt på vej, og så en bølge her, der lige kommer igennem mit hul her. Ja. Så har vi et eller andet sted på skærmen, som vi kalder for S. Der vil vi gerne vide, hvordan, altså hvad skal der til for at få konstruktiv interferens i S. Ja. Nå, så laver vi sådan en lille trekant her. Og vi siger, at den bølge, den store en og den lille en, de udbreder sig med samme hastighed. Det andet vi siger, det er, at afstanden fra det her punkt til det punkt, og fra det her punkt til det punkt, det er lige hinanden. De to afstande er det samme. Ja? Hvis jeg så gerne vil have konstruktiv interferens, så skal jeg sørge for, at hvis det er min bølge fra den ene, ja, så kan der kun være konstruktiv interferens, hvis de går op og ned i fase, de går op og ned i takt, så at de kommer til top samtidigt og i dal samtidigt. Ja? Hvis jeg skal sikre mig, at de svinger i fase, så ved jeg, at jeg får konstruktiv interferens her. Ja? Så det gør jeg ud fra, at de svinger i fase herfra og hertil. Hvordan kan jeg nu sikre mig, at de svinger i fase? Jamen, så skal jeg zoome ind på den her afstand. Ja? Hvis jeg nu siger, at den her afstand er forskellen mellem, hvor den ene starter og den anden starter, så er det, jeg siger, det er, at den her afstand herfra og hertil skal være n gange lambda. Hvad betyder det? Det må gerne være en hel bølge. Ja. Så er den tilbage til tiden for at svinge op og ned samtidig. Der må også være 2 hele bølgelængder. Ja, der må også være 3 hele bølgelængder osv. Så længe det er en hel antal bølgelængder, vi har her, så kan de godt nå at svinge op og ned i fase. Det kan ikke være en halvbølgelængde. Prøv at se, hvis jeg tegner en halvbølgelængde her, så vil det sige, at nu går den her ned. Så den kan ikke nå at være tilbage her, for at gå op og ned i takt med den grønne. Så der skal altså være en hel antal bølgelængder mellem det her punkt og det her punkt. Og det er det, der er ret vigtigt. N gange lambda.
Nu zoomer jeg lidt ind. Ikke? Jeg har min åbning her. Det var min D. Og det er min ende. Så har jeg min cirkel her. Jeg zoomer lidt ind her. Ikke? Så har jeg det her. Det havde jeg kaldt for n gange lambda. Så siger jeg, at det her det er en retvinkel. Ja? Så har jeg en retvinkel trekant. Og det jeg så siger, det er, at når vi kigger på den her vinkel, theta, ja, så er det faktisk det samme vinkel, vi finder her igen. Vi kan bare dreje det hele 90 grader, så får vi det samme vinkel her, som vi får her. Ja? Og så siger jeg, nu har jeg en retvinkel trekant her. Retvinkel trekant. Jeg har den her længste side, det er hypotenusen. Det er min vinkel. Ja? Så kan vi huske fra matematik C, at sinus til en vinkel er modstående kateter divideret med hypotenusen. Ja? Så kigger jeg ud. Hvis jeg står her, så er det her min modstående kateter. Og hypotenusen det er altid den, der ligger overfor den rette vinkel. Så det er der. Ja? Så jeg får, at sinus theta er n gange lambda divideret med d. Ja? Modstående kateter divideret med hypotenusen. Ja? Hvis jeg så skal isolere n gange lambda, så skal det over på den anden side, så bliver det d gange sinus til theta. Ja? Så nu har jeg vist, hvordan min gitterligning fungerer. Det, der er aller vigtigst, det er, at man kan forklare, hvorfor vi ser de her pletter her. Det er, fordi der er konstruktiv interferens mellem bølger, der kommer fra de forskellige åbninger i gitteret. Ja? Og hvad skal der til for at få konstruktiv interferens? Det er, at den her lille afstand, ja, den er en hel gange bølgelængden. Fordi så kan man godt få, hvis det her punkt og det her punkt kører sammen, og der er den samme afstand, og bølgen kører med den samme hastighed, jamen så får vi konstruktiv interferens. Men det kan kun opnås, når det her er en hel bølgelængde. Ellers får vi ikke de her svingninger i fase, og så får vi heller ikke nogen konstruktiv interferens. Ja? Så hvad siger gitterligningen? Den siger, at hvis vi kigger på en bestemt orden M, og vi ganger det med bølgelængden, så kan vi finde gitterkonstanten, som er afstand mellem to spalter, gange med sinus til afbøjningsvinklen. Ja? Hvad kan man nu bruge det til? Jamen, jeg kan sagtens bruge det til for eksempel at bestemme tykkelsen af mit hår. Ja? Jeg hæver lige et hår ud, og så siger jeg, hvis jeg nu kan opnå at sætte håret foran gitteret, ja, så kan jeg lave den her konstruktion, og det er rigtig svært. Nu prøver jeg en gang til, ikke? Ja. Ja, man kan godt se en lille smule, at der kommer sådan nogle pletter frem. Ved jeg ikke, om I kan se derovre. Ja. Men i hvert fald, så kunne jeg måle vinklen til de forskellige pletter. Jeg har min bølgelængde, og så kan jeg bestemme tykkelsen af mit hår. Det vil så være det her i det her tilfælde. Ikke? Så det kan man blandt andet bruge det til. Ja? Det var alt om gitterligningen. Håber I forstår det. Ja? Ellers så skal I bare spørge. Hej hej.